Hej og velkommen til Fialas ugeoplæg for uge 40, 2021. I missede lidt oplæg i sidste uge. Jeg har været presset af det, der ikke er lyset, så jeg fik ikke lov til at optage noget. Og vi skal ind i den her, netop den her uge, for at komme ind. Og ligesom at jorden har lagt sig, der hvor den ligger, skal ligge i 5. dimension. Og sidste uge masser af skyggesider, rensning. Og nu i den her uge begynder vores muligheder, helt sikkert. I hvert fald de kort, jeg har trukket. Jeg har trukket nogle orakelkort og nogle tarotkort den her gang. Intuitivt bestemmer universet. Den første kort, vi skal have, det træk vejret. En engel med et hoved på hele kroppen, brystet, hjertet. Vores sjæl er virkelig i spil her i den her uge. Vores sjæl er virkelig... vi skal være i front af vores eget liv. Vi skal være i front af at få manifesteret energien i os selv i den her uge. Så vi kan få den ud og integrere ud energien nu her i 5. dimension. Efter jorden nu ligger, hvor den skal ligge endelig i 5. dimension. Og har hægtet skyggesider af så meget som muligt, som den har banket igennem i 6 ugers eklipse, fase, måner igen. Jeg kan ikke huske, om det er 3 gange i år allerede, og sidste år havde vi det 4 gange, 4 gange 6 uger i 2020. Så der er noget med at få trukket vejret, noget med at få mærket efter, om du kan mærke dig selv, fordi ellers kan du ikke manifestere. Hvis der er blokeringer, hvis der er noget, der forhindrer dig, så får du ikke manifesteret. Og det til sidste uge også har ryddet op i, og healet på, og vi har healet i mange uger, men alligevel skal du lige tjekke op, og du skal måske også bruge din tid på at manifestere for jer ind her, fordi det er en uge, som går ind og siger, at vinden skifter med det her orakelkort, så der er mulighed for manifestationer, der er mulighed for at komme frem, der er mulighed for at flyde bedre nu med, jeg får fuldmånen i fisken her, sidste fuldmåne vi lige har haft, fisken flydende, kærlighed, flydende balance, flydende imod. Og det er fordi, der ligger en masse. Jamen, der ligger 4-5 vandtegnskort her. Og så er der et par pentacles kort og et wands kort, som er vores spirituelle rejse. Så der er noget med at flyde, der er noget med at rejse videre, der er noget med, at vinden skifter i denne her uge. Og du skal måske selv dirigere eller sætte retninger, eller manifestere din retning og sætte energi på, så din energi fokuserer på det, du gerne vil opnå, på det, du gerne vil hen til, og ikke lad dig fange ind, eller fordi der er hele tiden noget skygge og noget mørke, der prøver sådan at fange os ind i det gamle klister, klister, klister. Glid af, prøv virkelig tankemæssigt, følelsesmæssigt, energimæssigt, at være fokuseret rigtig godt i den uge på, hvad du gerne vil manifestere, og hvad du gerne, og hvor du gerne vil hen herfra og nu. For vi har en King of Wands, ildtegnets kort, som jo er din spirituelle rejse. En konge, der med løven her er klar, føler sig stærk og føler sig måske mere solid eller solid grounded. Måske fundet endnu bedre hjem i dig selv, hver især alt efter hvor langt I er i jeres spirituelle rejse og proces. Men energien afspejler, at flere er kommet meget længere på jordens rejse her i det her liv, op mod 5. dimension, på vej mod 5. dimension, nogen er i 5. dimension, og nu handler det om at komme, altså arbejde imod, hvis jeg får sådan en nydelse ind over de her løvende ham her, kongen, nydelse om at prøve, fokusere på, hvor du kan komme hen og nyde, hvor du kan komme hen og yde, og hvor du kan blive dig selv, hvor du kan blive renere, renere, renere og opnå endnu mere og endnu mere den her rejse, den her jords begivenhed, det liv, du er nede i her, denne her gang. Så er der noget med jord 8, 8 of Pentacles. Pentacles, jordtegnets kort, som der måske, altså når man spiller på noget, lader hjertet spille imod, måske i forhold til kærligheden, spille på de instrumenter, eller de
veje, eller de følelser, eller hvor du kan spille på, for at opnå kærligheden, eller for at få kærligheden til at blive endnu mere integreret af dig selv, eller i det parforhold, der måske har været noget skrud og mudder i de sidste par år, eller whatever familieforhold. Der bliver bygget op her i den her uge med nymånen, også i vægten i at etablere det nye liv, din nye sjæls rejse, dit nye virke, din nye mulighed for den her rejse her i femte dimension. Og det er den, vi hele tiden skal huske. Når vi er nede i noget dårlig energi og noget gammelt, så er det tredje dimension. Når vi er oppe i det gode, hvor det er let og det er luftigt, så er vi i femte dimension. Og det er ikke ens betydning, at vi selv ligger og trækker i det. Det kan også være stadig skygge, mørke, der trækker dig ned. Så det handler om at blive fri. Det handler om at sætte med vand. Five of Cups. Så kommer vandtegnets kort her. Med sådan en snegl konkylie med et hjerte på. Så hun er på udkig i den her uge efter kærlighed. Eller nogen længes hjem efter kærlighed. Eller længes imod den kærlighed, som har ventet. Eller i forhold til noget med at gro, og noget med at blomstre, noget med at vokse, noget med at flyde. Og måske også, nogen åbner måske øjnene, eller nogen bliver intuitivt guidet. Hvor man sådan, gud! Er det derfor, han gjorde sådan det, eller hun gjorde sådan det? Nå, og sådan aha-oplevelse måske her. Nå, nu forstår jeg det. Og det er fordi, skyggerne nu er væk, fordi det kan godt være, der er nogen, der har stået i situationen og prøvet at få kontakt til hinanden, eller imod en succes, eller en værdi, eller et eller andet. Og kan bare forstå, at du ikke kunne få gang i det, det blev bare aldrig til noget. Eller det var svært at komme frem af med sværkortene, og al den her sværet står for netop skyggesider og mørket, og det er det, der har forhindret, så mange ikke kunne se klart. Men nu flyder I mere i den her uge med de her vandtegn, fordi der er både vand 5, og der er også vand 3. Three of Cups. Og her har hun fyldt skålene op med krystaller, netop for, så der er noget med renheden her, den her ubalancen, harmonien for at manifestere, for at hjertet, sjælen kan få frit løb imod, altså så din energi i denne her uge for kommer ud og manifesterer sig i flydende form. Lige for sådan en ærligt hjerte, en ærlig sjæl, og så slipper du det. Ikke hold fast, ikke begynd at fokusere på, hvordan og hvorledes det skal ske, eller opnå, eller hvad det er, du gerne vil. Det er så vigtigt, at vi viser nu alle sammen, at vi er i femte dimension, eller vi arbejder mod at komme i femte dimension. Vi tør godt overgive os, selvom det er noget shit. Jeg får shit ind. Er det lort og lavkage, eller det har været lort og lavkage, og det har været op ad bakke, og det har bare været tæsk, tæsk, tæsk. Og det var nemlig, fordi det handlede om den sindssyge overgivelse, man skal op og være i femte dimension for at manifestere. Så der er stadig indblik, der er stadig en rejse her i den her uge. Men det er som om, med vandtegnets kort her, så flyder vi bedre alligevel trods alt i. Vi har måske bedre mulighed for at få hjælp og harmoni og balance for vores guider, for englene. Der er muligheder på et andet plan, og netop lige nøjagtigt sådan fokus direkte mod femte dimension. Så der er noget, der skal blande sig her, fordi vi har et oralkort, der hedder mælk og honning. Og mælk og honning går godt sammen. Så det kan både være sådan kærligheden, tiltrækning til noget kærlighed. Det kan være mulighedernes muligheder i forhold til noget med regnbuens farver. At fokus på at manifestere det, du ikke har kunnet før. Så er der måske energi på at starte i den her uge med at bygge den nye energi på. Den frie, flydende energi uden skyggesider her i denne her uge. Og det giver en voldsom og forhåbentlig en fantastisk energi, hvor der kommer bevægelse. Fordi vi har både Knight of Cups, og vi har også Knight of Pentacles. Så dem tager vi sammen her, fordi Knight handler om at komme frem af. Så og lige nøjagtigt har vi både vandtegnenes, og vi har jordtegnenes Knight
så fuldmånen der i fisken var vandtegnene her, vi havde her lidt tilbage, netop sidste fuldmåne her, som har skabt en energi til at være klar til at flyde. Og så har vi nemlig værdierne, succes og kærlighed af det, vi har ligget og skal rykke op i femte dimension for at hæve vores vibrationer og vores frekvenser. Så der er noget med at få blandet eller sat noget sammen i den her uge, eller hvordan du kommer frem med, hvordan du får skiftet frekvenserne i dig selv, altså kom op på det, på den frekvens og det lys, og den balance og den harmoni, så du kan flyde, så du kan komme videre, så du kan rykke din energi imod dine manifestationer, eller de åbninger, som nogen kan stå klar til. Som mælkehånd, så er det noget med i dig selv, måske også få balanceret, hvad der, altså, hvis nu du har været overbelastet i din maskuline side, fordi du har kæmpet for meget tidligere liv, så skal du lige nøjagtigt i den her uge måske fokusere. Jeg slipper, jeg er en feminin, jeg vil hellere gå ind og være, hvor jeg savner, hvor jeg gerne vil blive elsket igen, eller jeg vil gerne have gang i det der, eller jeg vil gerne have min flytning, eller de der værdier, eller hvad det kan være. Så du slipper den maskuline, og netop flyder her, og kommer fremad via den feminine, via du går ind og længsel, og jeg glæder mig, alt positive frekvenser, ikke falde ned på de gamle. Så, og til sidst har vi igen, vi har to vandtegnskort, fiskens, som er vandtegn, the high priestess, det højeste og det bedste, og så har vi også vand S, igen vandtegnene, et S handler om afslutningen i begyndelse, og der er også en krystal her i den her søhest. Så en afslutning, en ny begyndelse. Her er nymånen. Det er ugen. Stadig noget klipse. Afslutning. Nymånen skær. Nymånen kommer ind. Og alt efter, hvordan din energi ligger, så arbejder du mod de højeste og bedste. De skridt, der er vigtige. De ryg, der er vigtige i den her uge. De muligheder, der kan opstå. Og det ligger jo lidt forskelligt i, hvor langt du er i dine processer. Om det er imod kærligheden, eller det er noget kærlighed til dig selv i en proces, du er i, eller imod noget nyt, du er i gang med, og skal opnå en flytning, nogle værdier, det kan være hvad som helst. Det kan være det hele. Men S'et eller siger, der er en afslutning og en ny begyndelse. Nu skal vi videre, og det high priestess siger, der er sommerfugl, der er transformation, der er manifestationsenergier. Der er en uge, vi stiller os i front af og virkelig skal fokusere på os selv og vores fremdrift og vores lykke og vores værdier og vores muligheder for rejsen videre herfra. Masser af kærlighed til dig selv i den her uge. Skal du give det, så mere du har din frekvens, kan give dig selv kærlighed. Kan du komme op i frekvensen, op i højere vibes, op i højere lys, op i femte dimension, des mere bliver det tunge hernede. Så er der noget med at glide af på tredje dimensions energierne, det gamle skyggeside mørk. Des mere vi kan glide af i den her uge, des lettere er det for at opnå åbninger, muligheder og bevægelse hen i den her uge og imod næste uge, der ligesom kommer endnu mere ud af de her gamle energier, etc. Så det er ugens oplæg for denne her måned, og vi ses i næste måned.